Sidder du som industrivirksomhed og ved ikke, hvordan du skal komme i gang med online markedsføring, så prøv lige at lytte med her. Det er sikkert rigtig svært at gå fra at have en traditionel Canva-strategi til også at måske have en stor digital presence og få annoncer ud på nettet. En af de vigtigste ting, du overhovedet kan lægge dig i selen for at få det til at fungere, det er at vælge det rigtige udgangspunkt for egentlig at få det til at fungere. For at det kommer til at virke og lave annoncering for en virksomhed som din, som måske har en salgscyklus, der kan vare 3, 6, 12 måneder, før at kunden måske egentlig er klar til at købe, jamen så er det vigtigt, at kampagnen er sat op for at understøtte den proces, der egentlig er. Det bliver ikke en hurtig, her der er en Black Friday-reklame med 20% rabat, og så køber folk en eller anden stor industrimaskine. Det er slet ikke sådan, vi arbejder. Det er jo relationssalg, så det vi egentlig skal gøre, det er at understøtte det arbejde, jeg sælger og laver alligevel. Og måden vi gør det på, det er, at vi skal have nogle kampagner på forskellige tidspunkter i kunderejsen. Så der er selvfølgelig nogen, der er klar til at købe, og det er jo fantastisk. Dem skal salg jo bare tage sig af og gøre noget ved. Det vi rigtig godt kunne tænke os, det var, at vi ligesom bearbejdede dem, som ikke var klar endnu, men som vi ved er de rigtige mennesker. Du har garanteret en specifik branche, du sælger til, eller nogle rigtige aftager i virksomheden, som du ved, det er dem her, der skal have den her. Hvis du nu kan køre en eller anden form for kampagne imod dem hen over en periode, også før de er klar til at købe, så de simpelthen kan huske os, ved hvad det er, vi arbejder med, og hvad det er, vi tilbyder, og hvordan vi måske er anderledes end de andre, så er det noget ret langt. Den anden del, du har brug for egentlig at få det til at virke, det er, at når de så aktivt begynder at søge, så skal vi være til stede. Så hvis de sidder og leder efter løsninger i markedet, og du ved, der er flere konkurrenter end dig, så har du brug for, at du simpelthen er til stede i det øjeblik, da de går ind på Google og begynder at lede efter dem, som kan hjælpe dem med det her. Der har vi også brug for at være der. Den sidste ting, man kan have med, det er det, vi kalder remarketing, altså at vi, når de har udvist en eller anden form for interesse, om de så har været på din hjemmeside og kigge, om de har set en af dine reklamer, eller om de har kigget over på konkurrentens hjemmeside, så har jeg faktisk mulighed for at sende annoncer til dem og gøre dem klogere på jeres produkt eller jeres ydelse, og simpelthen få forklaret, hvad er fordelene, hvilken værdi giver vi, hvorfor er vi anderledes end de andre, er der andre, der synes, vi er gode, simpelthen vise kundecases frem, sådan så at de har meget nemmere ved at tage beslutningen for, om de egentlig skal købe det her produkt eller den her ydelse. Hvis du kunne tænke dig at høre mere om, hvordan man kan gøre det her, så kan du gå ind på industriannoncering.dk. Der er lavet en side, der fortæller om, hvordan nogle af de her kampagner, de skal køre, for at man faktisk har en chance for, at det kan understøtte det gode relationssalg, vi har alligevel. Tak for nu.